alle sammen denne her lyd. Det er en baby, der græder, og de fleste mødre og fædre, de har nok prøvet det der med at stå med et grædende barn i favnen, dybt frustreret, uden at vide, hvad det er, der er galt. Men faktisk så er det meget simpelt for babyer, de taler nemlig det samme sprog verden over. Et sprog, der kun består af 5 lyde. Nu kan jeg sige godmorgen og velkommen til dig, Christina Havning. Du er selv mor, og så kender du koden til at forstå babyers sprog. Og den viden, den skal vi dele ud til vores seere i dag. Det hele begyndte faktisk med, at du så et indslag i det talkshow, der hedder The Oprah Winfrey Show. Hvad var det, du så, der inspirerede dig der? Jamen, jeg havde lige født min søn. Han var 3 dage gammel. Og sidder vågen en eller anden nat, tror jeg. Det gør man, når man har de små børn. Og så faldt jeg over det her. Og der er den her kvinde i, som har knækket den her kode. Hun har 1500 babyer igennem et forløb. Og så har hun ligesom fået grupperet de lyde, som babyer kommer med. Og ud fra de 5 lyde, kan hun så afkode, hvad det er for en behov baby reelt har. Og det var jo, hun ramte mig på et sted, hvor jeg virkelig havde behovet for at forstå mit barn. Og hvad er hun? Hun er forsker. Hun hedder Priscilla Dunstan. Ja. Kan jeg fortælle til vores her. Hvad er hun baseret det på? Altså hvilken slags viden? Det er en undersøgelse, hun er forsker. Og så har hun fundet ud af, at de her lyde, de betyder noget bestemt. Ja, hun har nok haft det ligesom mig, og hun har haft en eller anden følelse af, at det kan ikke være rigtigt, at de her børn bare larmer. Der må være et eller andet ekstra bag den lyd, som de laver. Og så var det, hun undersøgte, og så er hun så kommet frem til det, de her 5 lyde, hvor der så også reelt er en forklaring